last appeared at Glory 15 in Istanbul almost 3 years ago. We welcome back Nicholas Larson. What a story, Joe. His last 3 years of his life have been horrendous. In and out of the hospital because of a violent staph infection, which at one point threatened the loss of his leg and almost poisoned his... Det her, det er min familie. Jeg har min søde kone her, og min store dreng, Luciano. Og jeg har min dejlige Damian, kan du sige hej. Og lave et flyvespark. Er du klar? Ja. Jamen, jeg er utrolig stolt af, at han er kommet så langt i forhold til også til hans skadeperiode, hvor han har været ude i lang tid. Og næsten 3 år, ikke? Har du kæmpet i Glory. Tre år siden Glory, ikke? Og 2 år siden skadet. Ja. Og så har han så haft sin comeback her i Chicago. Og klarede det super, super godt. Så det er... Altså, jeg kan ikke beskrive, hvor stolt jeg er af ham. Han... Prøv at fortælle, hvordan det var at se kampen hjemmefra. Altså, jeg kan huske, at jeg var fuldstændig... Jeg var virkelig nervøs. Det er meget lang tid siden, jeg har været så nervøs for at se ham kæmpe. Men til hans comeback, der var der... Adrenalinen kørte bare fuldstændig på mig, og jeg sad helt tæt op på skærmen, og jeg skreg, og jeg græd, og jeg grinte, og jeg var virkelig, virkelig nervøs for hans vejen, men jeg har sagt til ham, at jeg vidste, at det ville være super, super godt, at han, og han ville komme tilbage og være 100%. Du har også, altså, hvis der er nogen, der har været omkring mig, mens jeg har skulle kæmpe mig op, så er det jo dig. Ikke? Altså, når jeg skulle lære at gå og alle de her ting, når jeg lå på hospitalet, ikke? Altså, der har været mange tårer, men stadigvæk så har du troet på mig. Så den her kamp har betydet rigtig meget for dig meget. Også, ikke? Det ved jeg. Ja. Det var også, da, når jeg ringede til dig dernede fra, ja. så var det også bare, altså, jeg kunne høre, altså, vi tog bare grædefærdigt, ikke? Det er nu sket. Det var så fedt, altså, jeg er tilbage, ikke? Og der har været så mange, der har tvivlet på det, men det vigtigste er, at jeg er sikker, og du er sikker. Det der gør det, at jeg ved, at jeg kan opnå det, jeg gerne vil. Fordi jeg har dig i ryggen. 100%. Ja. Modkamera, bam, bam, bam. Okay. Jeg mener, at den her tid, hvor Nicholson har været, han ikke har været aktiv i ringen, så mener jeg helt klart, at den tid, den har givet mig og familien en hel masse. Fordi at Nicholas har haft tid til at tænke over de ting, han gerne ville, og om det overhovedet var kickboxing eller thai-boxing, han gerne ville i hans liv. Og det har 100% været rigtig, rigtig godt for ham at have en pause og så tænke. Og så tænke over livet, og han har lært at værdsætte, og vi har lært at værdsætte en hel masse, som vi måske ikke tog for givet før. And the Danish destroyers return to the ring was a fantastic one. Glory 40 Copenhagen, featuring deadly Danish lightweights Mohamed Elmir and Nicholas Larson. Live from the Forum Copenhagen, Saturday, April 29th. Buy your tickets now at billetlund.dk.